Prøv en gang at se. Der sker jeg ud. Der sker jeg ud nu og sejle. Og prøv at se, om jeg kan fange torsk. Nej, hvor jeg glæder mig. Det bliver så fedt, mand. Nu må jeg se at få pakket, eller få pakket ud, så jeg kan komme afsted. Det her, det er fuldstændig ligesom i de gamle dage, når jeg lå herude og trak efter torsken. Jeg har det for vildt. Kigger på stangspidserne, der bare og wobleren, den går vel noget, der ligner 4-6 meter nede. Måske ovenikøbet lidt mindre. Tid til en tebirkes. Så jeg rigtig kan få sådan nogle små sorte kugler siddende mellem tænderne. Det bliver helt perfekt, hvis jeg skal snakke til kameraet. Så kommer man sgu da til at kunne se det, kan man sige. Bare en fugl? Nej. Det er sgu ikke en fugl. Det er noget andet. Bare en sæl. Eller hvad fanden er det? Kanon, mand. Kan få lidt nøje på. Prøv at se her. Den der kæmpe båd derude i baggrunden, den var bank med fart på, mand. Denne her, de vil have. Jeg er da lidt spændt på at se størrelsen på denne her. Nu ved jeg da godt, indrømme. Den er helt nede ved bunden stadig, mand. Jeg tror sgu, det er en fisk, jeg skal have op i nettet, den her. Der er andre fisk, der følger med den, kan jeg se. De ligger lige i røven på den. Det gør ikke noget. Bare vi skal til at slås om den. Ja, det er en fin fisk. Så kommer lige den her lille ballademær her. Prøv lige at se den her engang. Det er en fin fisk, synes jeg. Haps, mand. Måske lidt mindre, end jeg havde regnet med, at den ville være, men altså. Det gør ikke noget. Det var sgu på den røde og sorte her. På denne her. Så tror jeg vist nok lige, der er ud efter den igen. Og denne gang, så tror jeg sgu, det er en torsk. Og så tror jeg nok lige, jeg får rullet den anden ind. Strammer jeg lige bremsen en lille bitte smule igen. Og drejer, der fighter fisken lige oppefra. Det kan jeg bedst lide. Og det er også lidt sjovt, fordi så kan man følge lidt med på ekoloddet. Så griner jeg 100 på den fisk. Kom her, lille dodge. Godt, det er fisk også her, mand. Vender lige kajakken, så man kan se, hvad det er, vi har med at gøre her. Det er vildt, synes jeg. Jeg får lige afkroget denne her bandit her. Nej, niks. Bum. Sådan der, rolig, sagde jeg, og så bliver du sluppet ud igen. Bum. Så jeg får lige sat denne her stang her. 1, 2, 3, det gjorde det. Godt, det der fik jeg lige piklet. Det lortet. Alle fiskene, jeg tager, dem har jeg taget i samme område. Det er meget skægt. Fordi... Eller det ved jeg ikke, om det er skægt. Det, jeg synes, der er lidt sjovt ved det er, at det er lige oven i nogle waypoints, som jeg satte sidste år. Der er ingen tilbrand med. Og så er det simpelthen bare ned med det. Direkte ned på de her 8 meter vil jeg gerne fiske på, så jeg smider den ned på 10 slash. Så får den lov til at svæve lidt. Og det er jo ikke engang særlig langt ud at kaste dem, fordi jeg putter jo den her vægt på. Så jeg fisker jo langt ned. Jeg fisker jo helt ned på 10 meter, og så måske 10 meter efter kajakken. Det er jo nok. Altså i princippet så hugger de jo, eller det gør de. De hugger nogle gange lige ned under kajakken, ikke? Men nu har jeg i hvert fald sat stængerne igen, så nu fisker jeg videre. Og jeg synes, min finger brænder, det er perfekt. Hvad fanden laver de brandmand her? Men... Nå, det var fedt, mand. Der fik jeg sgu lige en mere. Den var ikke så stor, men den var sjov. Jeg har lige sat mig sådan her lidt, fordi jeg tænker, at måske... Nej, fuck det. Lad os lige se en gang, hvad vi har her. Hold kæft, hvor er det ærgerligt, mand. Det er sgu alle dem, jeg synes, der virker gode, der slipper. Jeg ved ikke, om jeg presser dem for hårdt, eller hvad det er. Men et eller andet gør det forkert, eller også er de bare heldige. Det kan også godt være jo. Uanset hvad, så skal jeg da prøve igen. Og jeg kan bare se på ekoloddet, hvordan den bare klapper hele vejen tilbage ned på den der. Så var der en mere, der meldte sig her. Det er sjovt, fordi det er stadig i samme område, jeg ligger. Jeg fandt nogle fisk her, eller jeg fandt en fisk her, så tænkte jeg prøver skulle lige at tage et træk mere, og det gav så en til. Og så blev jeg liggende i området, og det er her, jeg har fået alle sammen. Så det er sådan lidt sjovt. Prøv lige at se den her. Det er sgu da en perfekt størrelse, mand, hva'? Nu kan jeg se Thomas i baggrunden her, så jeg sejler lige over og siger hej til ham. Er I klar? Det er en af for helvede. Det har fingrene ind det rigtige sted, som man siger. Det andet kan godt drille lidt. Prøv lige at tjekke den her. Der er der altså torskærte. Og den får lov til at svømme igen, det her. Det er ikke bare det. Det var simpelthen helt perfekt, det der. Hold kæft, hvor godt, mand. Det er simpelthen fantastisk, det her. Hold kæft, hvor jeg elsker det, mand. Lige bortset fra de brandmænd, der har brændt mig på fingrene, så er det her simpelthen bare den perfekte oplevelse. Fiskene hugger, og de hugger hårdt, og de er vilde og aggressive, og vejret er bare... Det er bare fedt, mand.
Ui. Nej. Jeg når lige akkurat at slukke for kameraet. Så hugger den på den anden stang. Nu er den lige i karantæne der, sådan at den lige kan finde ud af at omstille sig til situationen. Sådan der. Det kunne nemt være en fisk, det er også noget brød. Den er der nu på 6 meter vand. Jeg kan se det dernede. Hold da op, den er også fin, mand. Men der skal generelt ikke særlig meget til at imponere mig. Hva? Fin lille længe her. Eller, ikke lille. Det er fin. Imponerende sigtbarhed. Den her røde her. Det er helt vildt, som vandet det bare er klart, altså. Sort med sådan gulligt skær. Men det er altså ikke kun gedder, der kan give sådan nogle blodige. Det kan torsken i den grad også. Den var heller ikke særlig stor, men den er jo bedre, end hvis den var mindre. Fin en her. Det er ved at være tid for mig til at sige tak for i dag. Tak fordi I kiggede med. Og vi ses lige pludselig. Ja. I dag er der også torskemesteren.